solid gold, men jeg må kun bruge de tre første kister, jeg åbner. I hvert fald indgående våben. Jeg må godt samle healing og sådan noget op, selvfølgelig. Solid gold, det er solo. Det betyder, at alle chests er big chests, så man kunne få guldvåben. Jeg må åbne tre, som sagt. Og så må jeg få de tre våben deri. Jeg ved ikke, om man kan få shotgun i kister i det her. Det håber jeg rigtig, rigtig meget, man kan. Altså bliver jeg lidt ked af det. Men ja, vi må se. Og kan man først også ekstra metal og sten. Okay, den der pickaxe her, det går ved, at jeg skal skifte den der paint, jeg ser. Det er fordi, jeg har fået sådan, det her skin, det er sådan noget, man kan, hvis man har en Intel-processor, en af de nyere i sin computer, så kan man få sådan en skin her. Og det er en længere, altså en længere proces, men man skal til at oprette en account, så skal man vente 24 timer med at få sådan mail og sådan nogle ting. Jeg kan linke link til en videobeskrivelse med en, der hedder Hypex. Han har sådan en alternativ account, hvor han har lavet en lille guide til det. Det vil jeg ikke til at forklare, fordi det var lidt bøvlet. Så. Men det så kan I se der, hvis det er noget, I gerne vil. Men ellers, hvor fanden lander mig hen, hvor man... Jeg ved ikke, om der er nok ikke 100% chest spawn rate i det her heller. Mistile lazy. The floor loot. I hvert fald, våben må jeg ikke tage. Jeg må godt tage... Hvad hedder sådan noget? Healing. Hvad er første kiste? En RPG. Og der får man fuld rockets med, kan jeg se. Det er faktisk lidt spændende. Sniper, det må jeg ikke tage. Jeg har også kun pick armor boxes, det er bare det hele. Nå. Den må jeg ikke tage, det var ikke meningen. Der er en kiste her. Nej, den er herovre. Giv mig lidt andet. En tag shotgun. Okay, det kan godt bruges. Skar eller en pump, nok det jeg håber på. Mest en skar, tror jeg. The heavy sniper. What? Okay. Sådan vil jeg ikke klage over. Men... det er et spændende loadout det her, det må jeg sige. Okay. Kæft, man får mange, meget sten. Holy shit. Nå. Hun har altså noget godt her. Nej, det har hun ikke. Det er en infantry rifle. Og den er faktisk helt dum, tror jeg. Hvad fanden laver hun? Og hvorfor fanden skader den her ikke mere? Det gjorde den selvfølgelig ikke i sidste sæson. Ej, prøv at se. En skar. Er der egentlig big pumps med det her nu, jeg tænker over? Det går, det kun er dem her. Ja, han har også bare en tag. Det virker ikke som om, at det er noget, der er den der big pump. Jeg tror måske også, den er lidt for strong i forhold til alt andet. I don't know. En combat. Den er ikke op. Den. Der rent jeg så længe ting. Den gjorde det der. Men jeg tror bare, altså jeg tror egentlig også combatten, det er et fint våben, ikke? Altså, men det er bare, når der er en pump, som kan skade 200 i et normalt spil, så er den bare ikke lige så god. Men jeg tror stadig, at taggen er bedre i det her. Jeg ramte ikke noget der, så det var dårligt af mig. Men ja. Jeg kan have både en shotgun og en AR den her gang. Så det sidste våben, det er lidt ligeglad med. Det må være, hvad det nu er. Første våben ind. Are you joking? Det synes jeg bare, der er fedt. Okay, det er måske ikke lige det våben, jeg havde håbet på at få min kiste. Det indrømmer jeg gerne. Specielt ikke som det eneste. Hvorfor pusher... Okay, det er så næste spørgsmål. Hvorfor pusher han med en infantry rifle som det eneste våben? Altså, hvad? Okay, giv mig... Altså, nu, jeg spurgte også for meget sidste game, og sagde, at jeg gerne både have en shotgun og en cigar og alt sådan noget. Jeg vil bare ikke have en grenade launcher off spawn. Fuck, der er mange, der hotdropper i Misty. Det er jeg ikke lige regnet med. Jeg lander herop. Jeg satser, jeg skal ikke satse på at få en grenade launcher i min første kiste igen. Det gider jeg simpelthen ikke.
Det var det. En sniper, altså... Jeg ser jo godt nok ingen grenade launcher. På den måde. Kom her. Nå. Men så løber hun indenfor igen. Jeg tror, hun løb væk. Løb derovre. Okay, jeg skal måske lige have fundet... Er der ikke en anden kiste et eller andet sted? Hun er herinde. Hun ramte mig ikke eneste gang. Der er en mere. Han er nice. Åh, det er for sent. Godt han ikke lige har drukket sit skjold. Han har ikke noget skjold. Nå. Okay. Så... Hvor kan jeg lige få en kiste? Not the time, mate. Ej, jeg ramte hende op. Nej, hvorfor pusher der en mand mere? Hvorfor er sådan snart? Okay, nu vil jeg godt, nu spørger jeg for meget, men den her gang, der vil jeg gerne hverken have en grenade launcher eller en sniper offspawn. Okay, spil. En infantry, det er fint, og det kan jeg spamme lidt med. Det er fint nok. Altså, alt andet end de to ting. En heavy sniper, det er også fint nok. Nej, det er det ikke. Det er det ikke meget bedre. Den er lidt bedre sted, så de kan få tre våben, inden jeg går i fight. God idé. Ja, de der våben må jeg sjovt nok ikke tage med. Jeg ved godt, hvad du tænker. Heller ikke den der. Nej. Den er vundet. En combat. Altså, det er jo ikke drømme loadout det her på nogen måde, men altså... Det er bedre end en grenade launcher. Jeg kan godt lide det. Puh, her. Ja. Puh, her. Mange af dem der. Der er alle skarne. Nu ser jeg på, som jeg ikke er hovedet på grund af det der, eller hvad? Jeg er ikke sønderen her. Okay. Så må du være stille og rolig med den der. Ja, det må være fedt at have muligt andet. Det vil jeg give dig ret i. Ja, nu skal spænde væk. Det her, man er altså ikke godt stacked med to sniper. Altså, det... den ene fungerer meget fint. Men... Fordi han kan ligesom smadre alt på en eller anden måde, men... Men nu lover det. Her var jeg der lige. Det. Og lidt spændende. Må jeg lige reload den her. Det var ikke kønt. Nej, han havde altså ikke noget liv. Ej! Til at sige noget, fordi hvis jeg beder om for meget, så får jeg bare det stik modsatte, så ved jeg hvad spil, du giver mig bare det, du synes jeg har fortjent. Er det ikke sådan, altså, det synes jeg. Det er ikke det. Åh, og spørger han det der net, der sidder på siden. det er sjovt. Jeg har lidt høj længe. Fuck, der er mange mennesker. Please, jeg lige kan komme ned til den der kiste, inden ham der, han. Altså, det er set før. Hvorfor er det, jeg skal have en sniper hele tiden? Åh, hvad er ham der, han får at slå nu? Efter ham! Don't you dare take my slip truck, you bitch! Jeg har jo laser healing. Fuck. Er der en kiste her? Kan der være en kiste her? Det kan den nok godt, men det tror jeg ikke, der er. Jeg har ikke noget ud at løbe ind i salt her. Altså, jeg har ikke noget til at fight med. Jeg kan så på træls på afstand, men så er der ikke med de. Ja, tak. Kiste nummer 2. Ja.
spil hader mig åbenbart. Det er jo det, vi kan ligesom se her. Og den sidste! Ja da! Okay, det er mindst fint. Hej! Nu vil du den her. Det er fedt at have noget, der kan spam. Problemet med zonen nu. Please have et medkit, please have et medkit, please have et medkit. Nej. Fuck. Er det at lave noget drastisk? Men, altså, jeg skal ikke bruge en sniper eller noget alligevel. Så... jeg popper lige... Den smider vi bare. Det er akavet det her. Det var meget akavet faktisk. Det... jeg vil ikke være i gang. Ja. Proximity launcher. Ja, ballen er lagt op, men man kan nok ikke komme derind. Ja, okay. Prøv at snakke dig selv der, mate. Jeg må bare poppe nogle bitch. Fucking L, der var jeg lige i hånden af mig. Heldig timing. Det var ikke meget, den skadede der. Nej, han er så fint. Han bliver så fuck. Nej, han har selvfølgelig lyst til bounce pads, men ikke også. Okay. Jeg har ikke prøvet at have en AR endnu. Ikke engang infantry, ikke en burst. Jeg vil gerne prøve en AR. Spil. AR og shotgun. Jeg ved godt, men nu har jeg fået sniper, to sniper i to games i træk. Please. Sniper, sniper, sniper. Okay. Så lad mig samle våben op. Altså, hvad fanden? Sådan en P90 er jo bedre end det her før. Giv mig lige lidt ro, tak. Det kunne så være super lækkert. Og lige en kiste mere. To shotguns. Det er det, mener jeg. Det er fint, det er fint. Det kan godt bruges. Det er joink. What the fuck? Kæft en base, du har bygget der. Og au, det gjorde ondt det der, hva'? Ja, så peaker du nok ikke mere. Det var tidligt, han så bare, det bliver jo der inde. Der bygger jeg fandme en base, og det er der ingen, der skal sige, jeg ikke må. Wait. Det var ikke meningen. Nå, så der. Jeg må indrømme, dødeligt, det var planen. Du mener, jeg skulle reset, det fik jeg ikke gjort. Men. Det virkede. Røg det gennem hendes ben? Det tror jeg sgu det gjorde. Det er hans high ground. Halløj! Sniped!
Men altså... Du skal ikke tage en fucking helikopter nu. Nå, det slutter du ikke alligevel. Oh my fuck. Hvad laver han? Oh my god, han er der med. Altså, hvad laver han? Hvor mange crash pads har han også? Hvad laver han? Hvis han havde... Altså, jeg havde været meget sur. Han har mange crash pads. Har han bare en crash... Nej, han også. Er muligt andet. Hvad laver han? Nå. Ah, sorry. Åh, oh, det var ikke. Det så, vi lavede ligesom ham der, han ikke så det. Ham der så spækker mig. Og lige snakker igennem vinduet, og så sker det lige. Worth a shot. What? The... What? Nej, det er scam, det er... Hvad? Hvad fanden er det for noget? Okay, så skal jeg måske ikke brokke mig som... Hvad prøver... Nå, han prøver at sætte... Crash pad. No. Det var simpelthen ikke to sniper, der skulle til. Det var to shotguns. Den ene som AR, den fungerede faktisk som et AR. Ham der andet i laser, der prøvede at stikke af i båd, eller i... Var det en båd, eller hvad det var? Ja, hvor jeg sniper ham med den. Ja, det forstår jeg ikke. Crash pad, ramte jeg træet? Men så hvis jeg ramte træet, jeg kom ned på 5 HP eller sådan noget. Altså, jeg vil ikke lige... Det forstår jeg ikke. Men ja, jeg vandt, så det er fint nok. Han blev nok også gamet. Det gør nok ikke. Han kunne bare ikke. Han trykkede bare ikke hurtigt nok. Der er jeg faktisk lidt bedre til at trykke, fordi jeg har spillet en video, lavet en video, hvor det er, man spiller uden turbobil, så der skal man fandme bygge hurtigt. Ja. Yeah. Men tak fordi I ser med på den her video. Hvis I kunne lide den, smid meget gerne et like og abonner på kanalen, så kan vi tage pris på. Ellers så man bare have en rigtig god dag. Hej.